det siden? Det er da mere end 10 år. Ja, Buddhafred. Ja. Ja, det er det. Men det er sgu ikke meget mere. Nej. Det er der ingen, der kan huske en pind. Der. Altså, så må man have nogen... Man må have nogle andre ting at hæfte sig ved, for at få den for at krydse tidspunktet ordentligt af. Ja, kom i tanke om noget. Hvad er det? Hvad er det, ved du hvad? Nu skal du høre. Vi skal fandme lige have en Havana. Vi sender eliten fra minefeltet. En montage af Peter Christiansen. Om en pianist og hans kaotiske karriere. Det er vores ven. Det er optaget op hos min far. Det skal du bare høre. Han boede over bag ved travebanen hos sin farmor. Og vi boede begge to i Gentofte. Altså Gentofte Kommune. Var det hende, der forkælede ham? Ja. Han sagde engang til mig, Claus, og ved du hvad, det må jeg sige, det er et af de udtryk, jeg har måttet sande. Han sagde, der din værste modstander, altså det var til mig, Frans, ikke? Din værste modstander, fremtiden, det bliver din forkælelse. Og så sagde jeg, hvem har forkælet dig? Det har min bedste mor. Og det er altså hans farmor. Hans farmor. Hun var en sød dame. Meget sød dame. Jeg så op til ham som et lys. Han kunne masser af ting. Han var musikalsk, og han var idrætsmand. Og så var han så fandenivoldsk. Han tog alt. Alt tog han. Det lærte jeg også at tog alt. Så vi blev sådan et par, der simpelthen terroriserede det hele. Og andre, der gik i skole og sådan noget endnu på det tidspunkt, ikke, var jeg utrolig betaget af de her mennesker, der bevæge sig frit. Drikke sig fuld den ene dag, og lægge død af sig de næste 2 dage, og så øvrigt arbejde og lave deres ting. Men jeg har da været til fester, altså for simpelthen, altså stadigvæk, jeg var ung og lille. Man bare stod med store, blanke, blå øjne, og så på, hvad fanden der egentlig foregik. Altså, nu skred det altså ud over alle kanter, og alt, hvad jeg har lært hjemme fra min far og mor. Om anstændig opførsel. Og også alt, hvad jeg kunne læse mig til om seksualitet. Ja, folk bollede jo på kryds og tværs, og hen og ud, og sådan noget, ikke? Og selvfølgelig var man misundelig, når man var sådan tilhørt juniorafdelingen, som jeg gjorde. Fordi altså, det var altså seniorafdelingen, der havde ret til kvinderne. Så vi andre kunne bare stå og se på. Og måske skaffe os et lille hjørne. Men ikke ane. Claus var hjemme engang og spillede, og min far havde en meget, meget stor, flot Steinway. Min far har spillet hele sit liv, og han er ikke sådan, så slår pinden, vel? Og Claus var 16 år, sådan noget. Så min far, jeg spiller aldrig mere. Jeg spiller aldrig mere. Hvis sådan en snot valp kan sidde der og lege boogie-woogie med Scarlatti, så gider jeg ikke mere. Og Claus var jo altså, du kan godt huske Claus med Scarlatti, ikke? Jeg ville ønske, at jeg havde hørt det, jeg var. Han var eddermame skrop med det der. Er du sindssyg?
sådanne scener som et ham og en kammerat for en øjnene af min kæreste forsøger at skære pikene hinanden for skrømt. Det var voldsomt, og det var en leg. Men min daværende kæreste blev dødeligt forskrækket, selvfølgelig. Sådan nogle mennesker hun aldrig været udsat for før i sit liv. I den forstand var han uberegnet, fordi han kunne finde på at lave de værste ting. Lige for øjnene af. Nå, ikke sådan, ikke nødvendigvis i sådan stor rus eller sådan noget. Også ved sådan dagklar bevidsthed. I virkeligheden tror jeg, at manden var naturligt høj. Faren for ham var jo, at når han så fik spiritus, ikke, så blev han jo altså høj oven i sin naturlige højhed. Og så kunne man jo ikke ane, hvad der skete med ham. Første koncert, der kan jeg godt fortælle dig, det var en drøm. Claus, han gik op, og så knaldede han satten edme og rak manden op af. Han var sidste 20'erne. De sagde bare, slok! De der sad ned på første række, de var fuldstændig, de var lige ved at falde ned af stolen. Her var det nye geni. Er der sindssygt, mand? Ja, det er tyrefægten. Ja, det er det. Bullfight, mand. Det er rigtigt, så. Hvor har du den fra? Fordi mit liv er tyrefægten. Jeg elsker tyrefægten. Det er pisse sindssygt. Sådan er det. Hele lortet er pisse sindssygt. Han fik 4 ører og 3 haler, og alting var fint. Hvorfor det går sådan i Danmark, som det går sådan i øjeblikket, det er fordi, at de kan bedre lide malkekøerne end tyrene. Hvad siger du? Tror du, Claus ville nøje sig med det? Shit. Sig mig, er du dum? Claus ville være på verdensbasis. Claus? Han lignede Raskolnikov. Han havde en flot brun hår, så havde ret stærke briller. Jeg havde haft et sommerferie arbejde på Køleskov. Og så sad jeg på Hunebæk Kro. Og der mødte jeg ham, og han kom sammen med 2 irlændere. Og så tog jeg med dem hjem. Claus han påstod, at han havde en gryde med dueunger stående derhjemme. Det havde han altså ikke. Men han havde 2 flyler, og så havde en masse senge. Han havde en masse damer, kan jeg huske, som han alle sammen behandlede lige pænt, som kommer rødvin og sådan noget. Og han og de der 2 irlændere og jeg, vi gik ud på sovenfri og drak porter i bunkevis og spiste flæskestegsmad, og jeg har aldrig prøvet noget så spændende, altså. Og jeg var meget vildt forelsket, Claus. For Claus, der var ikke noget som helst diskussion med, hvad han ville være eller var, eller hvad. Han var simpelthen pianist. Og er der noget, man jo kan man så som en slags efterrationalisering sige, er der noget, der er umuligt at ville være her på jorden, så er det altså pianist. Fordi at optræde som pianist, det er altså noget, man kan drømme om hver andet år. Og så skal man jo øve sig måske flere måneder på bare et stykke musik. Det vil sige, man kan hverken leve eller dø af det. Ja, det gjorde Claus jo altså for så vidt til sidst. Men Claus var et meget følsomt menneske. Han var poetisk, han var drømmer, han var på en måde et fuldstændig vidunderligt menneske, men fuldstændig uegnet til det rationelle liv, som jo også er en del af det, der gør, at man overhovedet kan have en eksistens gående. Men han var fuldstændig umulig, manden. Men altså poetisk umulig, så han var egentlig drømmen om, altså, hvad skal vi sige, Franz Werfels betydning af det musiske menneske kontra reelt sindelaget.
uanset hvilke nedture han var i, og det var han uhyre ofte, kombineret med alle de her flasker naturligvis, ja, så var der ingen tvivl om, at han arbejdede ustandsligt på nye musikstykker, han skulle opføre. Han fik ikke opført ret mange, men han var ustandsligt i gang med at instudere nye ting. Der skete følgende. At Claus havde sin anden koncert, og der sagde Herman D. Koppel, du er ikke forberedt, du er ikke god nok, du er for dårlig, du gør det ikke. Og det havde han fuldstændig ret i. Jeg husker, at Claus, han sad i S-toget fra Charlottenlund til Østerport, hvor han skulle ind i Offellerpalæet. Så sagde han, kære Gud, hvis du ikke lader mig sejre nu, så taler jeg aldrig mere med dig. Så var han færdig med Gud. Så der røg han på røven. Det lykkedes ham vist at få udsolgt til palæets lille sal. Han havde inviteret alle venner og bekendte, og var meget optaget af den fest, der skulle finde sted bagefter. Jeg tror, han var i virkeligheden mere optaget af den end af koncerten. Naturligvis skulle den balancere økonomisk, men man skulle også købe billetterne. Med hensyn til koncerten, der kan jeg bedst huske, at han gik i stå i tredje satsen af Bachs italienske koncert. Forstår du, på det tidspunkt, der spillede Claus på et mellemrum mellem at være fuld og ikke fuld. Det er en meget lille grænse. Han kunne spille lige på mellemrummet. Kan du huske det, Frans? Det kunne han. Når han var lige ved at blive fuld, så spillede han bedårende. Når han var over det, så faldt han rundt. Og når han var under, så tog han ikke. Når han var lige midt imellem, så spillede han kraftedme godt, lige til han døde. Og der var en damer i nedringede kjoler og ældre damer, der talte med herre i smokinger. Formentlig er de kommet direkte fra koncerten hen i Claus' lejlighed, som fremstod flot og som et rimeligt matinémiljø. Og der kan jeg huske, at det der ligesom imponerede mig, da jeg var der, det var, at der også var drikkevarer, som blev budt rundt. Og det var på sølvbakker, og der var glas, altså hvor de var kommet fra, ved jeg ikke, men der var fine glas med spinkle stilke, som man tog fra de her sølvbakker, som Claus og Ilja bar rundt. Indtil jeg opdagede, at der på bakkerne, sølvbakkerne, indimellem de her glas var udstillet, bakkerne blev båret frem sådan i hoftehøjde. Og der var så Claus og Ilias pik lagt frem og garneret med persille. Og persille var jo en overraskende urt, men den dækkede ligesom for hårvækst og sådan noget. Men det, der var imponerende, det var, og det var ligesom om Claus var helt opmærksom på det forhold, det var, at de her damer, som jeg bestemt ikke ville have turde fremvise mine genitalier for, at de med deres behandskede hænder tog de her glas og førte dem til deres rosenlæber og kiggede interesseret ned på det udstillede. Det er Claus. Altså, vi skal ikke skrue ned. Lidt mere. Mere? Det er skide ligegyldigt. Claus var også forvejende. Det lyder som sådan en indspænding fra den måde, så. Frans, det er optaget på en Philips 4-spors, den vi havde i begyndelsen af 60'erne, sådan en dødssyg en, hvor han spiller Bachs italienske koncert. Og der tror jeg, det er det eneste, der eksisterer af Claus i verden. Og det bånd har jeg altså. Skal vi ikke spille det for at høre Claus?
ka-dang, ring ka-dang, ring ka-dang, ring ka-dang. Han er i hvert fald ikke fuld. Spillede sådan noget, Frans. Så gik hovedet. Hold kæft. Der kan Jure ikke gå hjem og sige farvel. Er du sindssyg? Jeg ved ikke engang, han sagde til Juri. Du, din lille lort, du er så dygtig. Du kan spille statisk, ligesom Ilja. Men I kan ikke nå mig, når det drejer sig om hjertet. Ja, det sagde han. Ja, det er dem egentlig rigtigt bedre at kende. Da jeg selv kom i en periode, hvor alting gik meget, meget dårligt for mig. Jeg kunne ikke lære at spille klaver, og jeg troede ikke på mine evner som komponist. Inderst ane, så troede jeg egentlig ikke rigtig på noget som helst mere. Blev jeg sådan selskabssøgende. Jeg synes, at de eneste personer, man kunne holde ud af at omgås, det var tilsvarende fallitter og katastrofer. Og så begyndte jeg at omgås Claus Herford, og han havde det ligesom jeg, at han ville ikke helt erkende, at han var en fallitter. Han havde givet et par koncerter, de var altså virkelig blevet meget dårlige, og endt meget dårligt. Så Herford og jeg, vi holdt hinanden sådan i ånde, med en slags løgnagtighed, i det vi altså overfor hinanden påstod, at vi ikke var fallitter, men var altså opadstræbende, fantastiske genier. Det var blot altså omstændigheden og vilkårene, eller jeg ved ikke hvad, eller mangel på penge, eller sådan noget. Der gjorde det lidt hårdt for os en gang imellem. Så vi flyttede sammen op i hans lejlighed i Borlæggerstræde, og vi besluttede os til følgende plan, uden mere brød. Der var ingen opvarmning i lejligheden, og det var i vind om vinteren. Vi tog alt, hvad det var, madrasser og dyner, altså, og så lavede vi sådan en slags hule, hvor vi boede under. Altså, vi stod, altså, simpelthen. Ikke? Og så lod vi døren stå åben, og så besluttede jeg, at kun det, der ville ske, ville ske. Altså, kun de mennesker, der kom med mad, sprit og, undskyld mig, fisse, altså, de måtte sætte om, at vi var helt indre. Altså, så havde vi en lommelygte under dyn, og så læste vi dengang 1001 i Madrys oversættelse. Så når folk kom ind og sagde, hvis I vil noget her, så må I knå ned under dynerne og være der og læse 1001. Altså, vi skiftede til at læse op med lommelygte. Så alt andet, om vi spiser under dynerne, og vi, alt. Der var ikke pisse og skide, selvfølgelig. Altså, det er undtagelsen, ikke? Men ellers, tænk, altså, efter den første dag, så kom den ene pige efter den anden. De kunne ikke modstå tanken om at komme ned under dynen og få læst op af 1001 i Madrys oversættelse med lommelygte. Det var det højeste. Jeg er blevet knæppet af to fyre på en gang, både forfra på hovedet på en gang, og to af gang, tre af gang.
De var fandt der. De var et halvt år. Og de kom alle sammen. Det blev en helt mytologisk. Det var morsomt. Bror Lækkerstræde ligger jo helt genialt. Det ligger fuldstændig pladask midt i den indre by, ikke? Og de værtshus, du kom på, de lå alle sammen i sådan en stjerne udenom dig. Og han lå faktisk sådan lige midt i begivenhedens centrum, kan man godt sige. Den lejlighed, den lå strategisk, fænomenalt, ligegyldigt, hvad pokker der skal, ikke? Altså, Claus var faktisk den eneste, tror jeg, i hele København, der holdt salon sådan i klassisk stil. Altså, folk kom og gik døgnet rundt, efterlod pakker til hinanden, og man kunne altid komme ind på alle tider af døgnet. Altså, ligesom på et værtshus, når der hos Claus, så lå der en tobakshandel i overfor. Og de kunne høre, når Claus spillede, og lige snart han kunne spille ordentligt, og manden var ude, så konen, hun synes han spillede så yndigt, så kunne vi lige styrte over og få det kredit og sådan noget. Og så op igen, altså Jura kom der jo tit, så spillede de firehændigt Claus og ham under udfoldelse af de mest afsindige verbale slagsmål om, hvem der spillede bedst. Og sådan noget, det var jo guddommeligt over ved. Jo, jeg var jo ikke den eneste, der kom jo sanger og hvad alt muligt. Der kom nogen, der skulle have undervisning i klaverspil, og det var, det var en forretning, om man må så at sige. Men det var en meget mærkelig forretning, fordi der var ingen, der kunne betale noget som helst. Vi havde 3 værelser, og så en gang, og så et toilette. Det var sådan en aflangt toilette med sådan en bruser, og cisternen virkede aldrig, og den var totalt rustet op, og håndvasken, den var også mere eller mindre, alting var rustent, og alt var i forfald i virkeligheden. Oppe i cisternen, der fandt jeg jo en gang imellem sådan en flaske, ikke sådan? Det var sådan lige hvor Claus ville sanere sin tilværelse. Og sagde han, jamen, jeg har altså ikke fået noget som helst, ikke? Så fandt jeg, så var det jo altså oppe i systemen i stedet, ikke? Altså, der var intet i den dag. Altså, der var et flyl. Der var ingen opvarmning. Der var én sofa, altså virkelig sofa. Nogle skårede glas og ølflasker med pis i. Fordi meget ofte, når det er koldt, så gad man ikke, når man sad og snakkede hyggeligt, så gad man ikke ud på lokummet, så man med underhører de vanvittigt interessante samtaler, og den gode musik, der blev spillet, så pissede man altid i ølflasker. Så det var ganske hyggeligt. Ja, selvfølgelig morsomme misforståelser, når folk troede, at en flaske var fyldt med øl og så videre. Men det er jo ligegyldigt, så. Men Claus og jeg, vi spillede Schubert's firehændige sonate i F-mål. Også Lebensstürm. Jeg tror ikke, at hvis man ikke har været i den situation, som vi var i, så ville man aldrig have kunnet udnytte denne musik på den måde, som vi gjorde. Fordi når vi spillede, der kom mange mennesker. Altså, det blev sådan helt ritual at komme ned klokken 10 om morgenen. Der sagde Claus og jeg til flyet. Først skulle vi naturligvis skændes, og det vidste alle, at vi skændes som tante 1 og tante 2. Altså, fuldstændig helt sindssygt, ikke? Du er idiot, du er ikke spiller, og der er sådan alt, masser af skænderier. Efter så disse skænderier, og hvem der skulle holde foden på pedalen, ikke? Eller hvem der skulle dø først, og hvem der løg mest, og alt sådan lignende. Så begyndte vi at spille, og denne musik, den var altså hver gang så fantastisk, at man alle glemte, at det var det usle sted på jorden, eller hvordan det var, eller at ingen penge havde, eller så lignende. Det var så himmelsk vidunderligt, så det hele blev forvandlet til noget Schubert. Var simpelthen i vores iskold stue.
tit af en ting, hvad der var skønt ved det der. Det var, at det var fuldstændig apolitisk. Det havde intet med... Det havde intet med... og fagforeninger og socialdemokratiske svubbevub, eller kommunister, eller koncert. Det var overhovedet ikke det, det drejede sig om. Det drejede sig på en eller anden mystisk måde om at få fat i Vorherre. Diskussioner. Og piger og forskensmål og slagsmål og ret med røven, ikke? Man sad og kiggede hen mod døren. Døren stod åben, og man var placeret på stolene og sofaen. Og så sad man havde sådan et ene øje på dem, der var i Brechen lige nu. Og hvor det foregik i et eller andet centrum. Hvad de nu diskuterer, hvad de nu slår sig om. Men man havde det andet øje på døren. Hvem der nu kom ind som næste nummer. Og det kunne være hvem som helst. Der var en vis forventning hele tiden. Ja, og det var der egentlig grund til. Du ved, vi var jo genierne. Det var jo os, der var genierne. Det var os, der kunne vælte hele samfundet. Og det var os, der var de store kunstnere, og det var alle de andre, der ikke der ikke var noget. Altså, det var bare en fejltagelse. Altså alle andre mennesker var en fejltagelse. Undtagen vi. Og det gik der jo meget tid med at overbevise hinanden om. Altså, vi var jo eliten, ikke? Altså, det må man aldrig glemme. Altså, vi var virkelig eliten i minefeltet. Vi var virkelig eliten i minefeltet. Og vi var fuldstændig 100% overbevist om det. Der var ikke nogen, der kunne rokke os i troen. Vi levede faktisk på et stort talbedrag, og det gjorde vi alle sammen. Men det var fascinerende, det talbedrag. Det var det på det tidspunkt. Det var pragtfuldt urealistisk, det hele. Altså uden øller havde der været nul fornøjelse. Det havde nærmest været forfærdeligt, ikke? Men altså den her promille, som steg, den fremkaldte jo genifølelsen hos dem alle sammen. Men der kunne ikke gøre det. Og når jeg tænker på det nu, så tænker jeg nok på som temmelig ødelæggende. Som umådeligt ambitiøst miljø tit. Noget som for eksempel har slået Claus i hjælder, altså han kunne ikke... Han gad ikke prøve på at blive den geniale pianist, som han gerne ville. Han gav sig til at drikke i stedet for. Og jeg er nervøs. Jeg tror, vi alle sammen har været. Ellers havde vi ikke siddet der, i det der hul. Altså spildt tiden i 10 år. Vel? Det var jo karakteristisk. Alle talte om, hvad de gerne ville lave, ikke? Men ingen lavede noget. Så længe vi var unge og friske og fyldt med håb, så var det jo morsomt for det meste. Indtil så Claus kom til at sakke akter ud. Det gjorde han jo, fordi han var den, der drak mest. Sådan. Ja, han drak jo hele tiden. Hele tiden? Ja, han drak meget, det gjorde han. Hver eneste onsdag i de sidste mange år, han levede, når han lå og sov, så kom Max, og Max var en pengepost. Han var over posten, han var så sød. Han drak en bajer, og han fortalte lidt fra sin hjemby i Vestjylland, og han var skide sød. Hver onsdag, jeg synes, du vimser fantastisk. Er hun ikke meget vimset? Jamen altså, jo, det gør jeg, men jeg ser, at han sidder der. Jamen altså, jeg synes, de drikker så meget. Mine kammerater drikker for meget. Claus havde 20 bøger. Claus var ikke særlig litterært interesseret, men så havde han nede under sin telefonhylde, der havde han en række bøger. Deriblandt stod Tannhäusers partitur. Hold nu kæft.
Ja, det er Tannhäuser. Jamen, ja, det er Tannhäuser. Har du den? Ej, lad os høre Tannhäuser. Ej, første gang jeg var med, da Claus' penge forsvandt. Max havde været der vormiddagen klokken mellem 11 og 12, og purrede Claus, han gik altså ind og purrede Claus på ottomanen. Døren stod jo altid åben. Max gik ind og purrede ham, og så sagde han, Claus, jeg har dine penge. Han fik dem uge for uge. Så fik Claus, det var sådan et meget godt beløb til en to-dages brændert. Nå, dem fik han så. Og dem tog Clausen halv søvndrukken og skrev under og gemte et sted. Han vågte op, efter Max er gået, og så kommer, så begynder folk at sådan komme ind i etablissementet, og siger Claus, jeg giver en bager. Nå, der er der over til Mathisen. Jeg henter lige mit penge. Og han er nede i jakken, og der var sgu ingen penge, og han fes rundt i alle sine lommer, og han var tydeligt nervøs. Der var ikke noget. Så begyndte altså stepdansen, ikke? Åh, han drøg. Jeg er blevet bestjålet! Jeg er blevet bestjålet! Hvor fanden er mine penge? Det er også dig, Jue. Det er Jue. Du har taget mine penge. Jeg ved, du er dig. Jue sagde, hold op, Claus. Du tog dem selv. Så begyndte lederiet. Vi ledede rundt i hele huset. Vi indvendte alting under puder, under gulvtæpper, under op i flylet, alting. Pengene var der ikke. Så siger jeg, hvad med bøgerne? Lad os gå i bøgerne igennem. Der var ingen bøger, hos Claus. Jo, kan du ikke huske hen under telefonen, der stod... Ja, der stod... Ja, det er jo det, vi kommer til. Nu kommer den. Så leder vi alle bøgerne igennem. Inde i Tannhäuser ligger alle pengene. Claus blev fuldstændig tårvedet af glæde, falder mig om halsen og siger, åh, så redde mit liv. Pengene bliver væltet ud, de flagrer i luften, sædlerne flagrer, vi fiser ned til Mathisen, stor druk, kladalam, dadam, dadadadadada, og klaver, og dadam, dadada. Der var vildt, vi glæde og så videre. Nå, næste onsdag sker fuldstændig samme historie. Claus, han begynder samme stepdans. Pengene er væk. En anden blev beskyldt for at have stjålet pengene. Du har stjålet dig. Hvor er kropsvisiteret dig? Du er din stavære. Altså. Nå, så siger Claus. Tannhäuser. Ja, hvad fanden har Tannhäuser med det her at gøre? Jeg lænede mig sådan frem og tog Tannhäuser ud. Ganske rigtigt lå alle pengene. Ikke? Han var et vanemenneske. Det var sådan på den her druk... jævne baner, der går fuldstændig som et vanemenneske. Og sådan var det hver onsdag. Ja, og så måske gas. Ja, sikkert. Ja, tror du det? Ja. Du tror godt, han kunne lide den der... Komedie. Komedien. Ja. Han kunne ikke få sig selv tæmt, at altså opgive det billede, han havde dannet af sig selv og af andre. Det er, at vi har en meget stor pianist. Og så, så valgte han med en fuldstændig filosofisk sindsro, stoisk, vil jeg sige. Jeg siger, at så må jeg tage den på den måde til den bitre ende. Og det gjorde han med en sindsro, som imponerede alle, simpelthen. Altså, så valgte han simpelthen at dø, uden røv. Han døde uden at knyse. En meget smuk
karakter. På alle måder. De der morgener, hvor vi sad og spillede, det var super sådan. Det kan man ikke kalde fest, fordi det var sådan fuldstændig som Puccinis Bohème. Den er altså en iskralde. Altså, i virkeligheden død, tragisk stemning, hvor flere mennesker, de var næsten døende allerede, ikke? Og så var kun virkeligheden, musikken, band. Altså, jeg selvfølgelig også nogle øver. Men der var fandme ikke fest. Fest, det var der ikke. Det var meget uhyggeligt, hvad kan man sige, uhyggeligt. Så, altså, det er altså, hvis folk er lige uhygge, så var det og tristesse og kulden før døden. Så var det selvfølgelig et pragtfuldt sted, og det er sådan noget det bedste, man har. Men fest, det var der. Det var jo ikke noget at feste for. Alle var jo kaput. Alle var jo opgivet ævret. Så ikke det, nej, fest var slet. Slet. Ja. Jeg kan huske, at jeg kom hjem fra rejse. Jeg var oppe i Norge og træsk rundt nogle fjæle. Så kom jeg tilbage, så stod der en krydde. Jeg kom ind i lejligheden, og den havde sendt en forpestende stank ud over hele hytten, og den var, der lå et kyllingeskelet ned i med sådan et lag. Svampe. Rød. Muk. Og jeg hævde hele vejret ud i regnstenen, og smed krydden væk i en skraldbøtte, og så videre, luftet ud. Og så dukkede Claus op nogle dage efter. Han havde også været i Norge et andet sted, og hans familie kom deroppe fra. Og så forholdt jeg ham det her, så jeg, hvad fanden er meningen med at efterlade en skoldhed sommer, sådan et kyllingskelet her i en gryde eller en afknavet lig der. Og så sagde han, svarede ikke et ord, så sagde han pludselig, det gik sådan lang tid, han satte sig ned og skumlede, så sagde han, ja, ved du hvad, vi må fremelske nogle kolonier, sådan så vi har noget at stå imod med, når influenzaen kommer til vinter. Så sagde jeg, er det dit alvor? Så sagde han, ja, det var hans alvor. Så gik jeg ud i byen og sagde, jeg skal have et andet sted at være, fordi nu sker der noget. Så flyttede jeg en måned efter, og så udbrød der, 3 uger efter jeg var flyttet. Så udbrød der altså en, jeg kan huske Fausto, han kaldte det lepra, altså spedalskhed i lejligheden. Men Claus, han fik en fiskeskæl på fødderne og op ad benene og på hænderne også. Han måtte gnide sig ind i mærkelige salver og gå med fnathandsker og sådan noget. Jeg kan huske, jeg sagde, tak spids, det var lige i sidste øjeblik, jeg kom ud af vagten der, inden han begyndte at eksperimentere med sine kolonier for fuld alvor. Ej, Claus, han var ikke helt almindelig. Jeg kan huske, en gang vi kom ind, efter jeg sad op på, der var jeg altså flyttet, ikke? Og så sidder jeg op på droppen, så kommer Søren Kjær over, og så siger han, ved du hvad, nu har jeg set den mand ved at krepere mange gange, men nu dør han. Nå, så marcherer jeg over. Og det første rum mørkt, og der ligger en mand på sengen. På en seng. Det var der ikke gjort. Så slog jeg fløjdøren op, og der mødte mig et syg for guder. Der lå Claus på en seng over ved væggen. Der var fuld blus i lamperne. Gulvet var overbroderet med flasker af alle mulige arter. Både bajer og portvin og kiaffa og sprut og skidt og ballade. Og det blev tættere og tættere og tættere med de der flasker ind omkring sengen. Og så lå Claus nærmest livløs. Og med hovedet på siden og ud af munden flød der, hvad jeg ikke kunne se om, hvad var. Og jeg var henne og glo. Og du ville ikke rigtig røre ved noget, vel? Blodet eller kiaffa. Anyway, vi tilkaldte en ambulance, og den kom, så kom Falk for os ned. De var åbenbart vant til lidt af hver, de der gode. De kom ind, de overså situationen. Det ligner druk, sagde de. Ja, det tør jeg sige, det ligner druk. Det kunne være at se, der stod 200 flasker rundt om sengen. Ikke? Så bøjede den ene så ned, ligesom jeg havde gjort, så kiggede han det der, så sagde han, det er ikke blod, det er kiaffa.
Men ved du hvad, vi går igen, men I skal ringe efter lægen. Gud ja, det var når du ringede. Det var for, det var... Og der lå han. Der var sådan en stor rød plamage. Og Claus lå sådan og hængt med hovedet ud over. Men det gjorde han jo næsten altid. Så kom Nander. En lille hissemand, som vi kender. Og kom meget op i opera. Og jo et oversat libretto og sådan noget. Han kom derind. Så kiggede han på, og så sagde han, det er kræftstegn med blodet. Og så gik han hen og ringede til hospitalet. Ja, gudskelov. Det var en af hans dødsdomme. Men den drev over. Der blev han benådet. Så ringede en anden, og så sagde han, nu skal jeg satans bark med sige noget. Og i løbet af 2 sekunder, så var det der, så røg han ind. Dobbelt mavesår. De opererede ham på stedet. Ja. Til sidst, så blev han jo så syg af at drikke, så... Han fik angstanfald. Og han kunne ikke drikke, altså, fordi... Hele hans krop, det var sådan et stort ar af druk. Det var mavesækken, lungerne, spiserøret, det var dannet et stort ar, og han hikkede hele tiden. Og han kunne ikke, han kunne altså ikke, han prøvede at drikke elefant, hvad han nu plejede at bruge, når han var tørstig eller angst, eller hvad nu alkoholiker bliver. Men der kom han til slemme til sidst, der kunne han ikke drikke. Han havde ikke noget medicin mod angsten der til sidst. Men han talte aldrig om det, og han sagde aldrig et bittert ord nogensinde. Og som han sagde, det nytter ikke noget at pive. Så det er ikke ham, jeg udtrykker, når jeg synes, at folk har været lidt slemme mod ham. Det er mig selv. Han sagde aldrig noget nogensinde. Så... Men ikke han har vidst, hvad han gjorde. Det tror jeg godt, han vidste. Det er bare tante her. Når jeg støder sammen med nogle af dem stadig, altså, så får jeg altså et gys, som... Ja. Åndepuste, som fra graven eller sådan noget. Hæslig fornemmelse. Kan du huske begravelsen? Kan du huske, at præsten, det var sådan en blond pige med et langt hår, der står sådan et stykke ned over præstgraven? Kan du huske det? Og slå kisten der. Og jeg så i ånden kisteløvet løfte sig. Claus' hånd kom ud. Op under den blonde præstedames kjole og rode hende i kusen. Det var... Så blev jeg pludselig fantastisk dårlig tilpas. Og så måtte jeg gå. Jeg skræd. Af Peter Christiansen. Teknik Per Aakjær. Montagen her blev sendt første gang i 1989.